Hvad så det alle sammen? Velkommen til den her video, hvor i dag, ja, vi prøver igen at med okay, the baby. Okay, lad os gøre det her. Okay. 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 Det går godt lige nu. Okay. Bam! Sådan der. Okay. Kom så. Kom nu. Please. Jeg håber helt seriøst der. Please. Oh my god! Holy moly! Oh my god! Oh my god, det er bare løgn. Holy freak! Oh my god, endelig! Ej, chocolate bunny, væk med dig. Skal I... Oh my god! Holy crap! Yes, endelig! Oh my god! Vi har en hel baby nu. Okay, hvem har baby? Okay. Yes! Baby, man! Yes! Oh my god, yes! Oh my god! Yes! Du ser så fantastisk ud, baby! Oh my god! Oh my god, yes! Se hvad jeg får. Et balloon boy lord. Ved du hvad, jeg er ligeglad. Oh yes! Oh my god, jeg er så glad! Oh my god! Prøv at se det! Yes, man! Endelig! Oh yes, det har taget mig 1000 år at få baby. Oh my god! Yes! Yes, endelig! Yes! Væk med dig, Freddy. Jeg er ligeglad med dig. Oh my god! Yes! Okay, tak fordi I gad se med, folkens. Vi ses i næste afsnit. Jeg er så glad!